Hej, mit navn er Chris. Velkommen til Ocean Dives YouTube-kanal. Dagens afsnit det handler omkring svømmehandsker, eller handsker til svømning, om du vil. Og hvis du tjekker vores YouTube-kanal, så vil du se, at der er et afsnit omkring, hvad for nogle sokker du skal vælge, når du skal ligge og svømme ude i havet. Og du vil også se, at der er et afsnit omkring, hvad for en hætte du skal vælge, når du skal ligge og svømme ude i havet. Og det er jo fordi, at på et eller andet tidspunkt, når du når i ydermånederne, der tænker jeg marts, april, maj eventuelt, og så i oktober, november, og så hen over vinteren selvfølgelig også, jamen så er vandet jo tilpas koldt til, frisk til, at du har brug for noget beskyttelse af dine hænder. Og dine fødder og dit hoved for den sags skyld også. Ikke? Hænderne er jo måske, lad os kalde det, en lille smule mindre vigtige end meget andet. Der er selvfølgelig også folk, der fryser virkelig meget om hænderne, eller nærmest bliver følelsesløse om hænderne og har brug for handsker selv om sommeren. Men ellers vil jeg sige, hætter og sokker, det er nok der, hvor vi sælger flest produkter, fordi det er der, hvor folk har mest fokus på, og de synes, det bliver hurtigt koldt. På samme måde som de andre to ting er lavet i neopren, så de har også lavet neopren. På samme måde som en hætte og en sok er lavet i noget, der er i 2,5-3 mm neopren, så er det her også lavet i noget 2-3 mm neopren. Og det er jo selvfølgelig fordi, et langt stykke hen ad vejen, så har du brug for noget varme, og hvis ikke du svømmer meget langt om vinteren for eksempel, jamen, så kan du i virkeligheden godt klare dig med noget 2-3 mm neopren, som giver dig noget varme, hvor du for eksempel i december, januar, februar, marts måned kan ligge derude i kvarters tid 20 minutter, uden at du bliver fuldstændig gennemkoldt. 25 minutter kan du sikkert også. Men vi har også kunder, der ligger og svømmer 2 km om vinteren, og de har selvfølgelig brug for noget ekstra. Og der vil man som regel bare købe nogle standard neoprenhandsker til surf eller til dykning i noget 5 eller noget 7 mm neopren, som man virkelig kan holde varme på. Men det er sådan ret aficionado, det er sådan lidt mere specialiseret. Så vores afsnit i dag, det handler sådan om almindelige handsker til svømning. Vi har 3 forskellige mærker i butikken på nuværende tidspunkt. Vi har Blue 70, som du ser her, så har vi Orca, og så har vi Zone 3. Hvis du kigger på dem alle tre mærker, jamen, så kan du se, at det, der er fælles for dem, det er, at de er sådan rimelig langskaftede i virkeligheden. Og på samme måde som med sokkerne, jamen, så er det vigtigt, at handsken, som udgangspunkt siger man i hvert fald, kommer ind under dragten, så du har mulighed for at ligesom at skærme af, så du ikke får trykket vand ned igennem handsken hernede af her. Så har jeg åbnet Blue 70 handsken herover, fordi den har faktisk noget inderfor. Jeg ved ikke, hvor nemt du kan se det her, men den har noget inderfor, som er sådan noget heat reflective. Det er faktisk ret fedt. De andre den er også lavet neopren, den har en anden type inderfor her. Og det her heat reflective inderfor gør, at du med en rimelig tynd handske, det er en 2 mm handske, rent faktisk kan holde varmen rigtig, rigtig godt til det, jeg vil kalde almindelig svømning, hvis ikke det er sådan noget 2 km i januar, februar måned, hvor du skubber isflagerne væk. Så det gør også, at handsken er vanvittigt behagelig at have på, og det kunne sagtens være en af vores foretrukne handsker, hvis det skulle være. Ikke? Kigger du på Orca-handsken her, så er det fede ved Orca-handsken, der har et super langt skaft, kommer godt op under dragten eller ud over dragten, for den sags skyld, hvis det er det, du gerne vil have. Og derudover, så kommer den i virkelig mange forskellige størrelser, så der vil jeg sige, der har du virkelig mulighed for at finde en handske, der passer dig helt perfekt. Zone 3-handsken minder meget om de andre. Zone 3 har så en afart af deres handske, der hedder Heat Tech. Hvis du kigger på den handske til forskel fra de andre, så kan du se, at den er lavet noget lidt specielt, eller den er forseglet på en lidt speciel måde, hvor den har en forsegling, den er syet, ligesom de andre er, og så har den lagt et gummilag, et neoprenlimslag, hen over syningerne, som gør, at der ikke kommer vand ind igennem der. Jeg ved ikke, om du ved det, men neopren er jo vandtæt, så hvis man forsegler syningerne, jamen, så kommer der i hvert fald ikke vand ind igennem der. Den her handske er så 3,5 mm, og en af de handsker, vi sælger flest af, det er der absolut ikke nogen diskussion om. Den hedder selvfølgelig Heattech, fordi det er deres vinterhandske, om man vil kalde det på den måde. Den har også en forsegling på samme måde som deres sokker har en forsegling, som gør, at den snæver lidt ind her. Den har noget glatskin hernede. Du kan se det på kameraet. Den har noget glatskin her, der smyger sig ind imod din hud og sætter sådan en slags barriere mod din hud, som gør, at den er sådan rimelig god vandtæt. Men ellers, nogle handsker, der er lavet neopren, et eller andet sted omkring 2,5-3 mm, det er det, der er vigtigt. Du får en handske, der giver dig noget varme. Og det tidspunkt, du skal bruge sådan noget som det her på, jamen det er jo det, jeg kalder ydermåneden, det vil sige oktober, november og frem efter. Hen over vinteren bliver det måske for småt. Og så er det, når sæsonen starter op, og det svinger jo lidt, hvornår folk de begynder at starte med at svømme ud i havet. Men lad os så sige, det er i hvert fald i april, og der er vandet jo rimelig frisk stadigvæk. Så de fleste af os vil rent faktisk synes, at det var ret fedt lige at have et par handsker på, som lige tager toppen af kulden. Og 2 mm fra Blue 70 eller noget Orca 2 mm med et langt skaft. Det vil være et super godt valg til at få dig til at føle, at behageligt nu ligger og svømmer derude i havet. Det var en lille smule omkring, hvad for en handske du skal vælge til havsvømning. Og hvis ikke du vidste i forvejen, så vil jeg bare sige til dig, at jeg glæder mig til at se dig på nettet eller i butik. Så må du have en forrygende dag. Vi snakkes ved. Hej.